Jeg vidste, at jeg ville drive selvstændig virksomhed ret tidligt i mit liv. Jeg kommer fra en familie, der er selvstændig og altid har været det. Jeg har altid vidst, at det skulle være noget omkring noget sikkerhed, brand, politi, vagt. Jeg har en fortid i militæret, så jeg har altid gået den vej og vidst, at det skulle være den vej. Jeg fik så en unik mulighed for at starte mit vagtselskab op for snart 10 år siden. Jeg driver den virksomhed, som jeg har, fordi at jeg kan se hos mine kunder, at det jeg laver og det mine folk laver, det er det rigtige. Det er en fornøjelse at kunne gå på arbejde og vide, at man har nogle folk, der i den grad lever op til ens kunders forventninger, der giver dem mere, end hvad de måske forventer. Nærvær hos kunden, det er utrolig vigtigt for mig og for mine ansatte, at kunden og kundernes kunder, at der er stort nærvær til dem. Det vil sige, kunden og kundens kunder, butikker, borgere, de skal vide, hvem er på arbejde. De skal have kendskab, de skal have tiltro til den her, der nu er, så de kan kalde på vagten et navn, i stedet for bare at sige vagt. Det er utrolig vigtigt. Så er engagement også utrolig vigtigt. Vi er ude hos de her kunder mange timer om dagen. Vi er en del af den daglige opgave. Det er rigtig vigtigt, at jeg og mine folk, vi engagerer os. Så er troværdighed og tryghed også utrolig vigtigt. Vi har tilgang til mange af vores kunders fortrolige ting, kendskab til CPR-numre osv. Det er utrolig vigtigt, at der er en troværdighed for vores kunder om, at det ikke er nogle ting, vi bruger eller udnytter på anden vis. Og det kommer ikke af sig selv. Det er noget, man opbygger. Og det gør jeg meget ud af, at det er noget af det første, vi kan opbygge. Ved at vi har den her nærvær, at vi har den her tryghed, at de har den her forståelse for vores arbejde, gør, at de er rigtig glade. Når de er rigtig glade, så er de også tilfredse. Så føler de jo, at de får valuta for pengene. Det er meget vigtigt for mig, at jeg kan spejle mig i dem. Jeg kan spejle mig i mine kunder og se, at når de er glade, så er jeg glad. Now my life